Så Ole, hvis vi kigger os i spejlet hver dag og bekræfter, at vi er dejlige, som du skriver i din bog, hver især, og hvis vi evner at give alle de her mennesker rundt omkring os altså en masse opmærksomhed, og i virkeligheden bare lever livet, så siger vi ja til livet, kærligheden og livsklæden. Ja. Det er lige præcis det, jeg vil sige. Ole, med dine farverige ting, ja. så vil jeg sige, at jeg har fundet sådan en lille originalindpakning ja. her til en lille hilsen til dig. Øh, fordi... Øh, ham Ole der, fik jeg også spurgt, skal man sige ja til livet, kærligheden og livsglæden, og skal man være født med en guldske i munden, Ole? Ved du hvad, det er så sødt, det er så smukt, tusind, tusind tak. Tusind tak. Altså, sandheden er nemlig, at man skaber sin egen guldske. For det vil sige, det, at man, du skal ikke være født med en guldske, hører jeg. Men du fortjener den, fordi det jeg vil tusind sige tak. med det her tusind på vegne af Yes Yes Yes, det er, at tog vi alle sammen, Ole, en lille skefuld Ole ja. hver dag. <laughs> det er sødt. Det er meget, meget smukt sagt. Altså, jeg ja, er Ikke alene har du mit logo, min farver, og nu har jeg endelig vundet min guldske. Så det er, og det, den Den er fra 1951. Stå... Tusind tak. Og den vil altid minde, håber jeg om. Den er fra 1951. Ja, et Danmark, for den har jo det danske flag på sig. Så Ole, hvis du... Ej, hold op. Jeg ved, at du hver dag gør til en helt speciel begivenhed. Så hvis du bare en gang om året tager en skefuld yes, yes, yes. Jeg <laughs> yes, tager en skefuld hver dag med den her guldske og siger ja, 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 yes, yes, yes. Altså, det er ingen tvivl om, fordi øh, der er ikke en anden måde at leve livet, end at være åben, modtagelig, Smile, vær taknemmelig, udtryk kærlighed, hold dig ikke tilbage, kram og giv knus, rus din medmennesker, udtryk din glæde. Hver dag, hvert minut, Fantastisk. livet er en gave. Du er så stort et forbillede, Ole. Så til SSS og på vejene herfra, så vil jeg sige tusind tak for for din medvirkning og for alle de fantastiske råd, du har givet, og vi er del til at sige, at hvis folk de virkelig vil blive livsklået, det er ikke så meget sken, det er oh, den oh, her skeen, fantastiske bog. Tak. Så vil jeg virkelig sige, at, at den er vidunderlig, Ole, så, så tusind tak. Jeg takker dig, fortsat succes, og her til yes, yes, yes!